Hej folkens, det her det er så mig. Ja. Yes, band track and rimelig sjovt spil det. Ja. Jeg tror jeg tager den første episode. Okay, maskinpistol. Jeg vidste ikke hvad det er for et våben, så jeg kalder det bare maskinpistol. Ja. Der er i hvert fald, hvis I finder det, så er der i hvert fald Minecraft logo på. Sådan med en græsblok. Ja, i hvert fald. Ja. Okay, det er så online. Det vi spiller lige nu. Vi sidder bare og spiller online lige nu. Bitches. This is awesome. Det her det er for mig. Fra min YouTube kanal. Fuck shit, ikke mine arbejder. Nej. Pokker tæller mine arbejder. Se for opgradere. Den skulle være taget og kørt alle zombier ned. I kan godt se, den ligner meget Minecraft på en brik. Fedest. Awesome. Jeg ved ikke, hvor folk er. Shotgun. Mega sygt, han er mega syg. Du hang ham der. Han døde. Awesome. Den skulle vi da have taget, den der, mand. Bazooka ligger op på taget, fedt. Hvordan kommer man derop? Der. Der var flink. Han døde også, så. De siger amen, amen. Okay, shit, undskyld. Der står bare, man kan trykke F1. Pas på. Folk var fuck noobs. For VIP for en skin. Ja, vi går ind på online igen. Yes. Jeg har lige først spillet lige nu. Ja. Shit, oh my god, okay. Wallah. Så YouTube, så kommer vi derop igen. Nej! Pokkers. Ja. No! Mit liv er dødt. Ja. Sådan er det. Sygt våben. Problemet er bare ikke, hvad man skal trykke for at live op igen.
Jeg vil gerne sende linket til jer, men det kræver også, at I har en Facebook-profil, og ja, fordi det er over Facebook, det her kører, så jeg ved ikke, om vi kan få det til alle mulige andre spil. Men jeg kører det lige over Facebook lige nu. Jeg vil gerne sende linket til jer. Noget i beskrivelsen af banen. Ja. I får også banens navn. Ja. Så det er bare det. Så have en god dag, og hej hej folkens.